bygge en reol til mine tvinger, så nu har jeg plads til at købe nogle flere. Jeg har inkluderet et par hylder til opbevaring. Og kig med, hvis du gerne vil se hvordan. Jeg lægger et link til planen og alt det værktøj, jeg har brugt nede i beskrivelsen. Der var god skæld. Den tror vi tager. Jeg starter med at lave en tegning, så jeg har noget at arbejde ud fra. Jeg bruger 2/3 af en 15 mm USB-plade til det her projekt. Jeg skærer ud med dyksaven på gulvet. Havde det været et projekt til indendørs, havde jeg skåret ud på samme måde, men bredere end det skulle være, og så finpudset det på bordsaven. Men til et værkstedsprojekt, synes jeg det er rigeligt at skære det ud med dyksaven. Jeg skærer længder til på kapsaven og sørger for at skære i begge ender, så jeg får skåret not og fær af. Jeg skærer holderne i 45 grader og kapper lige den øverste spids af. Jeg skærer også not og fær af bagpladen. Så sørger jeg for at tilpasse længden efter hylderne. Jeg bruger lommehuller til hylderne, men OSB er ikke det bedste materiale til det, så jeg anvender det ikke igennem hele projektet. Jeg runder lige toppen af hylden som en lille detalje. Så ellers bare i gang med lim og skruer.
Det var hylderne. Videre til tvingereolen. Jeg havde glemt at tage højde for bagpladen ved længden af vinklerne, så de er lige 15 mm for lange. Jeg lægger mine tvinger op, så jeg kan se, hvordan de skal sidde. Sætter vinklerne på, aftegner og borer for, inden jeg sætter skruer i. Jeg borer for i begge sider og den nederste hylde og skruer den fast i bagpladen. Så skal den bare op på væggen med nogle gode skruer, så den kan holde til noget vægt. Så fik jeg hængt op. Så er det bare at få tvingerne op, og så få fjernet noget rod fra mine andre overflader i værkstedet og få sat op i orden på hylderne, så der er styr på sagerne. Ja, her opdager jeg så, at jeg har brugt den forkerte enhåndstvinge til at måle afstanden til den nederste hylde, så vi må lave en hurtig plan B. Så må jeg bruge den holder til mine limtvinger, og så sætter jeg et par skruer i med tape, som kan holde mine indhåndstvinger, og også en enkelt til mine svejsetvinger. Jeg skal bruge sådan langt her. Okay. Heldigvis får jeg den bedste hjælp til lige at rette op på min fejl her til sidst. Selvom hun har meget feedback. Så skal man bygge sådan en her. Det er bare at bygge her. Men man skal først bygge med sådan noget her. Man skal først bygge sådan noget her. Ja, det er den her. Men man skal også have noget blå med det her. Nå. Man skal også have noget rød, og noget lille, og noget hvidt, og noget godt, sådan der noget vildt mere. Nu kommer jeg nu. Ja. Så er det bare at få fyldt op alt det, der overhovedet kan være. Tak for kigget. Overvej at abonnere, hvis du gerne vil se flere projekter.